Og det er Thomas der, det er Kent der. Vi er jo omrettet omkring børnebakken, det er lige noget for Thomas. Det her føler altså virkelig hjemme. Thomas vælter! Thomas vælter! Jeg bliver nødt til at køre den anden vej her. Det er simpelthen for vildt det her. Og Ken han er fuldstændig væk. Ken er helt væk. Hvor er de henne? Hvad? Jeg er ikke kommet igennem, der er et bakke op nu her. Ken kommer. Ken kommer ud. Du prøver igennem her. Her kommer Thomas. Thomas han er vild. Han er klar. Han er mokka. Han er klar. Og Thomas. Thomas satan. Prøv at se her snehulerne. Kan Thomas komme igennem den? Kan Thomas komme igennem den? Han er lidt af en legebar, det må man sige. Kan han klare den? Kan han bukse så meget? Ja, det kan han. Han kommer og gør lidt på nummeren nu. Han er klar, ham her. Han er klar. Okay, kom op. Thomas, for satan, er du klar? Nu kommer han ind. Han kører. Han er klar. Vi følger lige med igen her. Han er klar. Så kommer vi ud. Ja, Thomas er den skade. Ken, hvor er Ken henne? Er det styret? Det er farligt her på børnebakken, så meget kan jeg sige. Der er ingen kommentar til. Hvad siger du til, Thomas? Prøv at gå ind i hulen. Så der kommer Ken. Ken har klaret den. Flot klaret.